Ja, han er ikke helt dum, vel? Ja, det var dejligt. Jeg har fået mange skulderklap og mange skide godt. Det er grundlæggende nok det høje odds, sammen med, at der var en interesse på det tidspunkt for Leicester fra min side, fordi at de havde et par spillere, der scorede mange mål til mit managerspil, så det var den vej rundt. Det var lidt af omvej, men heldig omvej. Ja. Det var sådan helt underligt, og det hele sidrede, og det var rigtig spændende. Min fitnessinstruktør hernede fra, han havde spillet på 2-2 og skrev til mig i halvleren, bare roligt, den bliver 2-2. Og det gjorde den så han vandt også lidt penge i går aftes. Og så var den meget medrivende, den kamp i forvejen. Det var lige før, man fik ondt i skinnebenene af at se den, jo. Så ja, det var godt. Meget spændende. Jamen, det er jo den kedelige side af det. De fleste af dem skal bruge til at indfri et boliglån, så vi ikke har noget at skifte vores realkreditlån ud, som starter med afdrag her på 1. januar. Og så er der nogle af pengene, der skal bruges til at have det sjovt. Og dem snakker vi jo lidt om her til morgen med mine tre små drenge, eller små, fra 6 til 11, at hvad skal de bruges til, de der? Og de har jo masser af idéer på, hvad vi kan bruge pengene til. Nogle af dem skal bruges til at have det et eller andet sjovt. Og så har jeg nok lovet en fadøl udhister her. Newcastle spillede meget godt i sidste weekend. Må vi se, om de bliver op. For det er jo der, den er. Men de har jo ikke lagt nogen store odds ude endnu, jo. Det højeste odds er på 750 på West Bromwich. Det er ikke lige noget, der fanger. Southampton er et godt bud. Tottenham er vel også. Men den kunne du ikke vinde mange penge på, ja. Hvad mindre du satte så mange?